Hörjelgården ligger i Sjöbo kommun och tillhör Naturskyddsföreningen i Skåne sedan 1970-talet. Sedan dess bedrivs här ett omfattande arbete för att återskapa det gamla odlingslandskapet, ofta med frivilliga krafter. Vi håller ängarna öppna och vi slår dem med lie, en stor flock kor går ut i betesmarken och vi odlar gamla sädeslag i våra 3 vångar. Parallellt med detta bedrivs här en utomhuspedagogisk verksamhet. Hit kommer skolelever på lägerskola, universitet och högskolor bedriver fältstudier. Här kan man på våren se orkidéer som Sankte Pers nycklar. Här finns en rik variation på träd och buskar. Till Hörjelgården hör 30 hektar mark. Och här är översiningsängen som varje vår vattnas med vatten från Snavabäcken där ett rikt ängshö sedan skördas i juli. Vi behåller naturligtvis alla gamla döda träd för att gynna den biologiska mångfalden, inte minst då vedlevande insekter. I år hittade vi en för Hörjelgården ny skalbaggsart, bokoxen. På våren fylls ängarna av en rik flora och träden slår ut sina skira blad. Ute i betesmarken blommar orkidéer, humleblomster, mandelblom och blåsuga. Aurorafjärilen lägger sina ägg på ängspressma. Till gården hör också små skogspartier där vitsipporna blommar tidigt på våren och där ramslöken trivs. I den stora holken häckar kattugglor och under holken ligger deras spybollar. Fallna träd får ligga kvar till insekternas och den större hackspettens glädje. Vi har också flera dammar där det myllrar av liv. Trollsländelarver, salamandrar, lövgrodor. Här dyker just en mindre vattensalamander och det här är en husmask, det vill säga nattsländans husbyggande larv. Men just denna dag i maj väntar jag på en buss som ska komma med en skolklass från Danmark. Och här kommer den visst. De har åkt från Odense tidigt på morgonen och nu vid 4-tiden på eftermiddagen är de äntligen framme. Jag välkomnar till Skånetrafikens busshållplats som heter just Hörjelgården. Det är bara några 100 meter att gå från hållplatsen till gården. Den utomhuspedagogiska verksamheten har bedrivits på Hörjelgården i 30 år, så vi är något av pionjärer med andra ord. Här kan skolklasser få hjälp av en natur- och kulturpedagog och ta del av ett rikt och varierat program under sin vistelse. Och dessutom kan man alltså övernatta i denna korsvirkesgård från 1814. Altså vi har en målsætning om, at vores elever skal, når de går i mellemtrin, på besøg hos de nordiske lande. Og i år havde vi ligesom bestemt, at det skulle være Sverige. Og så Gudrun, min kollega, hun søgte og fandt Hørjelgården og så, de havde noget om Linné. Og det vidste hun ham, interesserer jeg mig lidt for. Vi har først været en tur rundt med guide med Hjalmar, hvor han fortalte om landskabet fra 1700-tallet og 1800-tallet og fortalte om udviklingen og hvordan engen har forandret sig fra den dyrkede eng og over til den ikke dyrkede eng, og hvad det har gjort af den biologiske mangfoldighed. Og vi har lavet andre ting også, altså vi har været ude og så korn, vi har lavet uld til bolde og legetøj, og vi har lavet hegn rundt om nogle af markerne. Før der hegnede man jo dyrene ude og ikke inde. Primært tror jeg, at de har lært at få ro på. Simpelthen at falde ned. Mange af dem kommer fra Odense og bydele, hvor der er fuld knald på, hvor det kører hele tiden med gang i den, og der sker en masse omkring dem. Og her er der langt til butikker, affærer. De kan ikke komme ud og handle. De er simpelthen nødt til at slappe af og falde ned. Og man kan jo opleve det hen over ugen, at det er gået sådan, at i dag er der faktisk meget mere ro på. Så det tror jeg faktisk er noget af det vigtigste. Samtidig med, at de har fået lært en masse også omkring fuglene og livet her. Og hvad det betyder, at vi har de der små ager. Finns det här landskapet kvar i Danmark någonstans? Det tror jeg faktisk ikke. Altså, det er store marker primært i Danmark i dag.
løvfrøen har jeg hørt, den har jeg ikke hørt tidligere. Den er ret sjælden i Danmark. Og så er jeg jo fascineret af alle de glenter, der er. Altså det kan man kun blive glad af at komme så tæt på. Det oplever man sjældent i Danmark også. Stedet er jo fantastisk. Vi har virkelig hygget os og nydt det. Vi har sået korn og lavet hegn. Ja, også. Hegn, det var rigtig sjovt. Og vi har også lavet sådan noget med noget uld, som vi skulle lave til en bold. I starten troede jeg, det ville være kedeligt, men det blev faktisk sjovt. Hvad der var mest sjovt, det var at lave hegn. Ja, det var at lave det der hegn. Sverige er det bedste sted, vi har været. Det er rigtigt, det er Sverige. Bornholm er på andenpladsen. Ja, jeg har lært at lave hegn og arbejde. Ja. Jeg arbejdede ikke før. Nej, det. Og om Linné då? Om Linné. Har du lært noget om nyt om Linné? Ja, lidt. Det er ham, der har sat navn på alle planterne. Nogle af planterne. Och vad heter mälkebötter på svenska då? Det ved jeg ikke. Hedder det ikke bare mælkebøtter? Nej, på svensk. Hvad hedder det? Maskos. 12 meter. 12 meter. Hvor mange timer tog det? 2, 3. Der var min lærer Esben, han viste mig, hvordan man gjorde, og så tænkte jeg, det vil jeg prøve. Og så begyndte jeg så bare at lave den så lang rundt. Jeg tror, de har lagt tillid på dem selv, for de prøver ting, som de ikke før har prøvet. Og jeg tror, at de lærer nogle ting om hvor kommer tingene ifrån. Hvordan får man korn på marken. Ja? Og så har de lovet at være tilsammen. Ja. De har lært at være 4 dage uden mobiltelefon. Og uden uden klokker. Det er også vældig svært. Ja, de har lært vældig mange ting. Og så har de naturligvis lært enkelte ting, detaljerede ting, orkideer og glenter og om planter og så videre. Ja. Så skal du prøve at se her. Hvis du lige gør sådan der. Nu må du godt give den lidt tæsk, så bare sådan hårdt, ikke også? Vi skal lige have lidt mere sæbe i, tror jeg.